Hey alle sammen, det er den Mandiel her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video her på min kanal. Og jeg er Baby, i dag sidder med i Roblox. Vi skal spille Fast Food Simulator, og det skal nok blive super fedt. Spillet er ikke frigivet endnu. Det er i beta, og man skal købe adgang for Robux. Jeg mener, det var 35 Robux, det kostede. Inden vi går i gang, vil jeg bare lige sige, hvis du elsker Roblox-videoer og Aliens kanal, så husk at trykke subscribe lige ned under videoen, fordi så får du besked lige snart, Alien han lægger en ny video ud, hvis du altså også lige har trykket på klokken dernede. Oh yes! Og husk, hvis du vil se meget mere af det her simulatorspil, så kan du vise dig simpelthen ved at give videoen et like. Yeah! Anyways, lad os komme i gang, venner. Det her er Aliens restaurant. Ja, den ser ikke ud af meget. Eller vores fastfoodkæde, den ser ikke ud af meget. Men jeg er sikker på, at Aliens Elking, er det den nye Burger King, vi har lavet? Elking, eller er det Eldonald's, eller... Hvem ved? Vi skal finde ud af, hvad vi skal lave her. Lige nu har vi et... Vi har et bord, hvor der står et kasseapparat på, og det er så der, hvor vi kan tage imod monetas, hvis vi har lyst til det. Herover der har vi et... Ja, der står egentlig, det er et køleskab. Men... Jeg ved ikke. Det ligner ikke et køleskab. Lad mig bare sige det sådan. Derover det er sådan et sted, hvor vi kan frityrestege nogle fritter eller alt muligt lækkert her, hvis det er det, vi har lyst til. Og det herover det er en grill. Men for at vi kan komme i gang med det her, så skal vi jo hyre nogle mennesker til vores restaurant. Så vi kan gå ind i staff, og så kan vi se, hvad vi har råd til. Vi kan tage en cook. Kan vi det? Vi har hyret en. Vi har gjort det. Og så hyrer vi en til. En ting, som er lidt bugt herinde, det er, at jeg kan ikke sådan trykke ordentligt på pilene. Men nu har vi hyret en af hver, hvilket er rigtig, rigtig godt. Lad os prøve at se. Vi har en manager-tab her, og der kan vi skrive... L... Hvad skal vi skrive? Er det L-King, vi er? L-King. Ja, og så åbner vi den her. Vi kan ikke hedde Elking, kan vi hedde Moose King? Moose King. Det kan vi godt. Nu har vi altså åbnet vores butik, og vi har en, der er klar til at tage imod bestilling. Vi har vores kok herover, der er helt vildt klar. Er der nogen herinde, der vil ind i Aliens fastfood restaurant? Der er en med et skæg på maven her. Okay, ved du hvad? Hvad kunne du godt tænke dig? Okay, hun spiser her. Hun har virkelig noget sted at spise. Skal vi lige se... Seats. Okay. Okay, vi kan ikke bygge, når vi har... Når vi har customers. Vi kan ikke bygge, når vi har kunder i butikken. Goddammit. Okay, vi er nødt til at se, hvad der sker her. Vi er nødt til at se, hvad der sker med hende her. Hun står her og tager imod bestilling, ikke? Og så står vores kok herover. Han er i gang med at lave noget mad. Hvad er det, han har lavet? Skal vi lige... Han render tilbage frem... Frem og tilbage mellem køleskab og frityresteg, og han har sådan et ondt smil på. Nu danser han lidt! Hvad sker der, mand? Nu danser han lidt. Lidt i tvivl om, hvad der skal ske. Okay. Supply, der kan vi se, hvad det er, vi har forskellige ting og sager. Ja, og så kan vi så bestille det, vi mangler formentlig. Oh my god. Det er godt, hvad vi skal hyre nogle flere kokke. Lad os prøve at se. Hvad nu, hvis vi hyrer? Kan vi hyre en mere? Om vi hyrer to. Vi hyrer tre, så er vi en til hver station. Okay, hun kan så ikke sidde noget sted. Det bliver hun sikkert lidt ked af. Nu har vi to. Vi har tre kokke lige nu. Hvor kan jeg sidde ned? Okay, ved du, jeg tror lige, vi er nødt til at lukke den her. Kan vi lige lukke den en gang? Sådan her. Kig over. Smid vi alle ud, ikke? Sådan. Ud med jer. Vi smider alle sammen ud. Det vi skal nu, vi skal lige have et sted, hvor at folk kan sidde ned. Burnish. Den koster 500, ikke? Så vi lige have to steder. Så har vi plads til lidt kunder, ikke? En lille smule. Jeg tror muligvis, vi har en kok for meget. Lad os hyre en af dem. Sådan, så er vi to tilbage, ikke? Godt, så er vi klar til at åbne Moose King. Vi åbner Moose King. Time to open. Okay. 32 sekunder, til vi er klar, venner. Så åbner vi altså igen. Er der nogen, der vil spise på Moose King herovre? Moose King, er der nogen, der vil spise herovre? Please. Nu har vi sæder. Jeg ved ikke. Kan vi rent faktisk gøre flooring? Kan vi gøre det pænere? Lad os se. Striped. Ja, ved du hvad. Her, hvor man skal sidde, ikke? Der, ikke? Så skal vi have noget andet noget ud til køkkenet, ikke? Det kunne være... det her måske herude i køkkenet. Jeg ved, men det er køkkenet, ikke? Det er der, de arbejder, ikke? Og så skal vi lige have den her. Yes. Hvad med wallsene? Der er også lidt kedeligt herinde. Ceiling. Ja, det ser ikke sådan super godt ud. Men vi kunne have noget lys her måske. Hvor folk sidder. Skal vi lige prøve det? Hanging light. Kan vi... Hvad sker der, mand? Ja, vent. Der. Det kan vi ikke, eller hvad?
Sådan, nu er vores butik helt åben, men jeg kunne åbenbart, den er åbenbart ikke helt åben. Men lad os prøve at se, hvad ham her banditen vil have. Okay, hvad vil du have? Han vil gerne have en hamburger med pomfritter. Alright, så vores kokke er bare på den lige nu. Han siger, giv os lige et par minutter, og så er vi helt vildt klar. Men jeg glæder mig helt vildt meget, til vi er klar til at servere nogle fritter for ham der. Hvad er din tur, eller hvad? Du er en meget, meget sur trold på maven. Du er en trold på maven. Ved du godt det? Hvad sker der, Jam, mand? Hvad sker der? Okay, det dufter herovre. Super. Hvad kan vi upgrade? Hvad kan vi upgrade? Parking lot? Vi køber mere land, og okay, der er alle mulige ting, vi kan gøre. Staff, der har vi ikke, der kan vi ikke have flere lige nu. Okay. De er vilde med det. Han kan spise her. Nej, han gik udenfor. Okay. Han gik igennem væggen. Den havde jeg ikke lige set komme. Men fred være med det. Lad os... De er i fuld sving herovre. Super nice, mand. Okay, hvad så, Chambers, mand? Burger godt. Skal jeg lige stå om på din burger, eller hvad? Det giver ekstra krydder, ikke? Jeg er ligeglad, mand. Han står bare der. Han siger bare... Ved du hvad? Hvis du vil stå oven på min mad, så står du bare oven på min mad. Og ved du hvad, det er rigtig glad for, han siger. Det er rigtig glad for, han siger. Så er han færdig med at spise. Han spiste ikke rigtig noget. Kan vi tage hans mad? Kan vi spise hans mad? Jeg er også sulten her. Jeg kan spise den. Prøv at se, jeg trykker på den lige nu. Ja. Jeg ved ikke, hvad der sker. Alright, jeg er meget forvirret. Kan vi hyre nogen til at gøre rent, eller hvad? Staff. Cashiers. Waiter. Det er faktisk level 8. Janitor, det er level 2. Okay. Kan vi købe noget, så vi kan smide skrald ud? Services. Miscellaneous. Plant. Er vi kan købe en plante? Det vil vi ikke have en plante lige nu. Hvad med en sink? Skal vi bruge det? Jeg ved ikke, om vi skal bruge. Vi kan ikke bygge noget nu. Jesus Christ, mand. Hvad med ham? Jeg også spiser han overhovedet noget til kylling? Jamen altså, de spiser jo ikke. De spiser det ikke. De sidder bare... De sidder og snuser til det mad, vi laver. Er der noget vejen med det, eller hvad? Seriøst, kokke, fiser I maden, eller hvad? Fiser I maden herude? Fiser du i maden? Hvad så? Fiser du i maden? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke, mand. Den er helt gal. Den er helt gal. Er vi ikke snart level op? Lad os lige prøve at se en gang her. Vi mangler en lille smule, så er vi level op. Hvad kan vi gøre for manager-siden her? Kan vi gøre noget? Vi kan ingenting gøre. Hvad med ham der? Han vil gerne spise her. Hvorfor vil alle spise her, mand? Det er et mega grimt restaurant. Hvorfor vil I spise her? Så fjern jer skrald, mand. Okay, jeg kan trykke det væk. Okay. Jeg trykker bare ikke nok. Men jeg trykker alt, hvad jeg kan på det her kyllingben. Jeg spiser den. Så er den væk, ikke? Smukt. Men på den anden side, hvis de ikke spiser noget, kan folk så ikke bare gå ind og tage det, de spiser, ikke har spist? Det burde de vel. Okay, skal vi se, hvordan det står til. Vi skal have 3 stykker kylling. En af dem der. 2 af dem her. Jeg tror, sådan tricket er at have 5 af hver lige nu. Man kan åbenbart også købe æbler her også inden gaming. Der kan man bare se. Har du bestilt noget med æble? Må vi lige se, prøve at se. Jamen, der er der nogle skråede æbler der. Vi lige se, hvordan vi står. Okay, han har hovedet hele vejen op i bagdelen på Alien Gaming. Jeg ved ikke lige. Det er måske ikke helt sådan, man spiser, når man er på restaurant, men på den anden side, det er da også meget fint, at vi lige holder øje med kunden. Han kan tydeligvis lide det. Han kan lide. Det er for mærkeligt der. Åh, hvem har tisse på gulvet? Seriøst? Her kommer man bare lige og gør, at du kan snuse alle ned i bagdelen, og så tisser du på gulvet. Det er eddermame ulækkert, det der. Okay, vi skal være level 2, fordi så kan vi få en, der kan rydde op i vores restaurant. Det vil jeg altså meget gerne have. Jeg hader at skulle rydde op i den selv. Jeg forestiller mig bare at kunne stå og uddelegere arbejde. Det vil jeg meget... Hvad så? Er det Ellens kæreste der, eller hvad? Bebe! Men er du med Ellens kæreste, så kan jeg love dig for, så er der slat ned med æbleskiver. Ikke æbleskiver, men der er æbler skåret i skiver til dig, hvis du kunne tænke dig det. Kunne du det? Der blev vi disconnected. Det må vi tage som et hell to no. Det kunne hun altså ikke lide. Hun kiggede os hele vejen ud af serveren. Det var meget upassende, det der åbenbart. Undskyld herfra. Undskyld. Så er vi ind igen. Jeg har placeret en vask her, fordi jeg ved, at folk er vilde med vaske. Det, der er lidt ked af at se, det er, at vi har mistet noget XP. Så vi er nødt til at åbne vores restaurant igen. Og håbe på, at vi får noget mere. Hvad ser det ud til herinde? Vi skal have 1 ævle. Vi skal have brød. Vi skal have 2 kartofler. Vi skal have et eller andet. Og 2 stykker kugling her. Oh yes. Ved du hvad? Han vil gerne have kyllinge. Er kyllingelov med et par fritter til? Har du ikke været før? Jeg synes, jeg kan genkende den der sure trøje der. Stiller mig lige her, så jeg er sikker på, at alting går ordentligt til. Hvad laver I herude, mand? I ved at hoppe ned i den her, eller hvad?
Sådan det her. Hvis der er noget, Ellen er god til, så er det lige sørge for, at der kommer lidt sure tæer op i de friske råvarer. Men som man siger, det er jo bare lidt ekstra krydderi, ikke? Det er jo bare lidt ekstra krydderi. Altså man kan vel sammenligne det lidt med, når der skal presses druer til at lave vin med. Hvis man så gjorde det manuelt, da man stod og stampede med fødderne, så er det bare lidt ekstra krydderi herovre, ikke? Sådan jeg forestiller mig, at det hele hænger sammen. Ja. Hos Alien Gaming, der går det hele altså. Altså? Altså, er du min kæreste, eller hvad? Det er jo en flot solbrød. Du er en pige, ikke? Jo. Du kan også godt være en dreng, men altså... Jeg tror bare, du er en... Er det en pige? Det er en pige. Måske. Vi ved det ikke. Er du min kæreste, eller hvad? Vi kalder dig... Er du min kæreste, Sofie? Det kan også være, at det er en Benny, der står her. Jeg er ikke 100. Okay. Så gik hun. Det gad hun slag ind i mig, ikke du? Hun skulle altså ikke base på ham, der Alien Gaming. Hvor fint det også. Prøv at det er min restaurant, ikke? Nu har jeg lige gjort plads til dig. Skal jeg rydde den der burger op for dig? Skal jeg rydde den op for dig, eller hvad? Skal jeg rydde den burger op, Sofie? Nå, okay. Fair nok. Hvor mange? Åh, vi mangler 20 XP. Så er vi level 2, venner. Så er vi level 2. Okay, hun spiser her. Åh, ja. Chicken leg apples. Okay. Jeg er sikker på, lige snart hende her, min kæreste, er færdig med at spise den burger her. Den hamburger med ævler til, ikke? Så er jeg sikker på, at så bliver vi level op, og så kan vi få en til at komme og gøre rent for os. Det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til, fordi jeg hader at gøre rent herinde. Er du færdig, eller hvad? Jeg har lige spist den der burger for dig. Skal du se her. Skal du ikke tage dig ind? Den klarer Alien Gaming. Gik du lige ud igennem min væg der, eller hvad? Jesus Christ, man. Yes, vi er level 2. Det betyder, at vi kan få en til at gøre rent. Sådan der. Så har vi hyret en til at gøre rent. Vi kan også have en engineer. Hvad kan en engineer? Skal vi prøve at se. Okay, han reparerer ting. Det kan også repareres noget herinde, ved du hvad? Vi hyrer en engineer. Nå, det er derfor, de har durability, de her. Sindssygt godt, mand. Nu vælter det bare ud med penge her på Alien Gaming. Skal vi lige bestille nogle flere ting? Jeg er sikker på, at vi runner low på flere ting lige nu. Vi kører op her. Boom. Der. Og der. Tre styks. Vi kan også købe dem her. Skal vi ikke også lige have 5 af dem, eller hvad? Kører da bare det hele, mand. Hvis det skal vi da have, mand. Hvad kunne ham der godt tænke sig? Han vil også spise her. Solbrille, mand, vil også spise her. Sker der, mand? Kan vi købe nogle nye ting til vores restaurant? Lad os prøve at se her. Seats. Der kan vi få... nogle flotte, feminine sæder her til 500 bananer. 500 bananer. Hvad med... Manageren Box Storage? Så kan vi sikkert opbevare flere ting, men jeg synes ikke vores restaurant, den er så stor, så vi er næsten nødt til at udvide den. Skraldespand. Jeg kan ikke købe en... Hvorfor kan jeg ikke købe en skraldespand, når der er kunder, altså? De vil da bare synes, det er mega god stil, at vi lige smadrer en skraldespand i face på dem, altså. Det er jeg sikker på. Jeg kan slet ikke forestille mig andet. Nå. Alright. Så det vi gør nu, vi lukker lige restauranten. Den er nu lukket. Jeg tror godt, vi kan lave ting, mens ham det er herinde. Altså, jeg er ikke 100. Lad os prøve at se. Buy more land. Okay. Så vi kan købe noget mere land for at udvide vores restaurant. Jeg ved ikke. Altså, den er jo ikke... Man kan sige, at vores restaurant er ikke proppet sådan til bristepunktet. Så spørgsmålet er, om vi ikke skulle gøre det. Vi kan købe flere sæder her. Lad os se. Seats. Altså, nu er vi jo i gang med dem her. Men kunne vi ikke fjerne de her? Hvordan vi gør sådan der? Sælge dem der og dem der. Fordi jeg vil egentlig hellere have de her over. Egentlig hellere have dem her. Så vi sætter den vej, og sådan der. De kan stadig godt komme ind, ikke? Ved du hvad? Det kan de sagtens, du. De kan sagtens komme ind. Vi har 700 cash. Okay. Nu skal vi se her. Nu giver vi den E og A med gas her i Alien Gamings restaurant. Kan vi komme ud? Vi kan godt komme ud. Kom og køb os Alien Gaming. Der er masser af ting herover i Burg, eller Elking herover. Hvad så? Kan du komme ind? Det kunne hun sagtens. Hun spiser her, og det er jeg sindssygt glad for, hun gør, fordi der er fyldt med god mad herinde, mand. Fyldt med god mad. Nice. Kan vi egentlig købe flere? Okay, vi kan godt købe flere af dem her. Jeg ved bare ikke, om det kan betale sig sådan lige nu. Vi kunne selvfølgelig have hurtigere ting, hvis vi havde dem. Men ja, okay, det har vi selvfølgelig ikke. Altså, jeg vil gerne lige frabede, at kunderne de står på den forkerte side af den her. Det er meget upassende, det du har gang i. Ligesom det er meget upassende, at jeg står så tæt på dig. Det er sådan lidt... Det kommer lidt for tæt på, synes jeg. En lille smule for tæt. Står nærmest oven i hinanden jo. Vi smelter sammen til et stort elgemonster. Ej, det er måske ikke helt god. Kunne vi ikke lave den mad noget hurtigere? Er det, du er simpelthen gået i gang med at reparere den her, når vores kok han skal bruge den. Ved du hvad, kan jeg købe en ny af dem her?
Briar, det kan vi godt. Nu er alting dobbelt her. Jeg er ikke sikker på, at det nødvendigvis er meningen. Nå, nu er den også normalt. Okay. Så vi kan købe en fryer mere, hvis vi har behov for det. Nej, jeg ved ikke, om jeg har behov for det. Jeg håber, at det kommer til at gå det her. Vores kunder er i hvert fald glade og tilfredse indtil videre. Hvis vi så også lige købte en plante, men det kan vi ikke, fordi restauranten er åben, så kan vi slet ikke købe en plante. Vi kan købe en plante! Hvad kan vi købe her under shop? Og vi køber cash. Game passes. Double XP. Free staff. Den må være dyr. Infinite supply. Åh, oh, jeg har lige glemt. Skal vi lige... Hvad har vi her? Vi er ved at løbe tør for kartofler. Vi køber der lige 4 af dem. En af dem der. En af dem der, ja. To af dem der. Yes, hvad med salaten? Der er købt en salat. Alright. Der er købt en salat. Jeg synes, at ham her, han gør et godt stykke arbejde. Han stiller sig lige over for øjnene og siger, hvad er du fattig med den der? Nå, det er du ikke. Okay, men så bliver jeg bare stående. Så står jeg. Jeg gør det igen. Nej. Det er mega upassende, det der. Hallo? Vi skal ikke stå oven i vores kunder. Det skal vi ikke. Det er mega upassende, det der. Ja, jeg må gerne. Det er mig, der ejer det. Skal jeg tænke på, ikke? Oh my god. Hvor mange penge har vi? Vi har 1020 cash. 1020 cash. Okay, vi kan købe noget advertisement. Vi kan dele flyers ud for 750, og så skulle der komme masser af kunder, eller hvad? Lad os prøve det. Okay, så vi har brugt 750 bobs på noget advertisement. Så er der altså kommet vores første bilkunde her. Jeg er ked af det, champ. Jeg har ikke en drive-in. Men, okay, han står du og lurer? Jeg gik han igennem muren. Alright. Det er en meget speciel restaurant, vi har her også Elden Gaming. Det må jeg jo altså nok indrømme. Ja. Så det... Har vi fået flere biler derude? Der er kun én bil. Damn. Kun én bil. Nej. Hallo. Jeg kører derudad. Vi har nu 445 cash, efter vi har brugt penge på alle de der ting. Men det er også fint nok. I to er meget... De gør virkelig alt for, at de kan stå i vejen her, hva? Ja? Jeg synes, det er meget ulækkert, den måde, I står op på kundernes mad og sådan noget. Where's the trash bin? Hvad skal du bruge en skraldespand til? Prøv her. Jeg skal nok selv bestemme, om der skal være en skraldespand i Aliens restaurant. Hvis jeg siger, at der ikke skal være en skraldespand, så skal der eddermame ikke være en skraldespand. Vel? Må du lige spænde en hjelm, man dog ikke? Altså. Jeg har besluttet mig for at købe en skraldespand. Det har ikke noget at gøre med kunden der. Nej, jeg tænker bare, det var en god idé. Det er min egen idé. Kan jeg sætte den der? Jeg kan sagtens sætte den der. Ved du hvad? Det synes jeg faktisk er rigtig god stil at købe sådan en skraldespand der. Og det er jeg sikker på, at mine kunder også synes. Jeg tror, at de vil synes, det er en god idé med en skraldespand. Jeg kan selvfølgelig ikke vide det. Jeg har aldrig hørt fra nogen af dem, at de kunne tænke sig en skraldespand. Men jeg satser jo bare på, at de godt kan lide en skraldespand. Jeg synes i hvert fald, det lyder helt vildt fint med sådan en. Så kan man lige stille sig herover og sige, jeg er færdig med alting. Jeg smider dig bare i. Hvad så, Tjema? Kom for at se min skraldespand. Hun kom for at se min skraldespand. Jeg vil gerne lige bede dig om, at du stiller dig på den rigtige side af disken. Jeg synes, det er meget upassende, det du har gang i. Jeg synes virkelig, det er grim opførsel, det der. Okay, vi har betalt 236 til alle medarbejdere. Ved du hvad? Kan du ikke lige købe noget for $236? Det bliver altså bare rigtig dejligt. Okay, det var vores første dag, eller hvad? Vi kan åbne om 50 sekunder. Følger med med skærmet, mand. Jeg følger med med skærmet. Så er vi åbent igen. Kom og se Aliens skraldespand. Ved du hvad? Jeg kommer lige over det og henter ham her. Champ, hvem er det, vi har her med? Gamerwolf. Gamerwolf, kom lige her. Gamerwolf. Hallo, Gamerwolf. Jeg har faktisk købt en skraldespand. Hallo, jeg har købt en skraldespand. Vil du godt lige komme og se min skraldespand? Hallo? Prøv lige at komme og se min skraldespand. Hallo, champ? Champ? Hallo? Sådan rærer han mig bare. Jeg synes bare... Okay, det er lige en 20 det der, men det var det ikke. Jeg synes, det er dårligt stil, det der. Jeg har købt en skraldespand, og jeg er helt vildt glad for den. Hvorfor kommer folk ikke og siger, hvad er det, tillykke med din nye skraldespand? Det synes jeg ville være det rigtige at gøre, men der er åbenbart nogen herinde på den her server, som ikke forstår at komplimentere Elden Gaming, når han tydeligvis har købt en meget, meget smuk skraldespand. Helt egen initiativ. Jeg synes, det er virkelig dårlig opførsel. Er der slet ikke nogen kunder herinde, eller hvad? Jeg tror, den der skraldespand, den skræmmer folk, ikke? Har vi hovedet åbnet? Åben. Vi er åben nu. Hallo, vi er åben. Kom, se min skraldespand. Endelig kommer der ind for at se min skraldespand her. Hvad så, champ? Skal du se din skraldespand? Jeg føler mig ignoreret. Jeg bryder mig ikke om det her. Jeg bryder mig ikke om tingens udvikling, at de ikke kommer og ser min skraldespand. Hvad med dig der blå jakke, mand? Kom for at se min skraldespand. Det var et nej, tror jeg.
Jesus Christ, mand. Hvorfor kommer I ikke for at se mit skraldespand? Så løber han bare forbi igen. Man til frækhed skal man lede længe efter, dog. Altså, hey. Kan de ikke komme ind, eller hvad? Hvad er problemet? Der er der masser af plads til at komme ind på. Skal vi fjerne... Okay, men hvad? Vi lukker lige. Vi fjerner bord her. Storage closing, nej. Kig over. Der er jo ikke nogen herinde. Der er jo ikke nogen kunder herinde, medmindre de er usynlige, altså. Lad os se. Furnish. Så kan vi tage... Sælger vi den der, ikke? Smukt, ikke? Så kan vi tage skraldespanden. Skal vi lige... Men så har vi lige skraldespanden, ikke? Vores smukke skraldespand. Den kan stå her, ikke? Så kan folk se den, når de kommer ind. Så kan folk se min skraldespand, når de kommer ind. Åbner vi den lige, ikke? Så er vi åbent. Kom og se alle en skraldespand. Ja. Der kommer den første for at se alle en skraldespand. Oh yes. Måske var det, fordi de ikke kunne komme ind, faktisk. Jeg er lidt tvivl. De kommer for at se skraldespanden nu i hvert fald. Den er meget smuk. Den er meget smuk. Det siger alle. Hvad, altså, du kan også godt lide en god skraldespand, eller hvad? Okay, ham der, han... Det er mand upassende, det der! Lad være med at stå ordentligt vores kunder, mand! Jesus Christ! Var det upassende, det der? Kan du godt lide vores skraldespand? Er den ikke pæn? Har du bestilt burger og fritter, eller hvad? Jeg tror ikke, hende her, hun kan snakke, men... Det gør jo, hun bestilt... Lad nu være med at stå ordentligt vores kunder! Jesus! Hvad sker der? Jeg troede, vi på vores sidste personalemøde havde aftalt, at man ikke står ordentligt i kunderne. Ja, nu bliver hun jo sådan modig. Har vi ikke noget på lager, eller hvad? Hvorfor laver jeg ikke noget? Hvad sker der med vores kokke? Hvorfor laver de ikke noget? Så laver du noget mad? Vores kokke er gået i stykker. Den er altså ikke god, den her. Den er rivrest rusten i gang. Jeg tror, vi er nødt til at prøve en anden dag, venner. Fordi lige nu, der er vores kokke, de er altså taget på ferie. Så hvis du også synes, det er for dårligt, at de er taget på ferie, så giv lige videoen et like, fordi så ved jeg, at jeg skal hive dem tilbage på ferie. Måske i næste afsnit lige give dem en røvfuld og sige, nej, det var ikke okay, det der. Yes. I må også meget gerne skrive, hvad I synes om det. Og så ses vi, venner. Hey.